Få lidt længde på Johan Absalonsen og rykket. Kan han nå at fange ham? Der får han den. Tilbage til Akker. Ryster frem. Det er Johan Absalonsen, OB's darling, med ren vilje, Danmarks trofaste søn. Ligger i periferien. Kommer han med? Det er spørgsmålet på nuværende tidspunkt for den unge ven. Det er ikke kun 2010, det handler om. Det er også 2014. Lad os få de unge med. Danmarks søn. Han er trofast. Han har viljen. Han skal med, mine damer og herrer. Ja, langt oppe på Kammerons banehalvdel. Lars Jakobsen står til at tage det lange indkast. Bender står i feltet. Feltet, der er god chance for scoring med alle de danske trøjer, der er derinde. Lad os se i gang. Og det... Jamen, den er der! Nej! Der går! Han kunne drible tre med den telefonboks. Det var jeg ved. Godt, han ramte. Og videre, hurtigt. Flot dansk kombinationsspil, min dæv her. Det er en flot idé. Men der er bare... Rommedal kommer løbende over flanken. Bryder alle fartgrænser. Rommedal kommer ikke til VM. Det her, det er altså skandal, vi dommer her. Han lever over de tilladte 40 km i timen. Altså bolden med bolden. Så turen helt op på midtersiden. Og typer den. Der kommer Christian Eriksen, VM-debutant fra bænken. Hvad skal der ske? Nej, han går forbi, Nej, man sker aflevering. VM-debut. Christian Eriksen, min damer. Han bliver bedre, Michael. Indlok til Danmark, Kammerun. Så er vi til VM. Der er en